der flyver Weatherman, og ikke 1,5 kubik. Så jeg forestiller mig, at dem, der kun flyver Weatherman, de går op og får fløjet Weatherman, og så tager vi hul på 1,5 combat. Og så lige så snart vi er færdige med det, så går vi op og laver en tid i Weatherman. Ja, det siger. Det er ikke sikkert. Ja. Jeg har taget notesbog. Du har taget en notesbog med. Har du også stopord? Jeg har en blok, og jeg har et stopur. Okay. Jeg har også stopord. Vi har masser af stopord. Det er godt. Det var en god plan. Så er Weatherman dækket ind. Så vi kommer nok til at lave sådan lidt med hjælp til Jørgen på, hvor jeg sådan lidt selvdommeri på combat-cirklen. Jeg skal. Jeg vandt. Når du flyver Weatherman med det samme? Okay. Skal ikke lige gøre det? Jo, Så det er ud af verden. Okay, klar. Ja. Men, der er ikke nogen sådan deciderede dommer til 1,5 kubik, så det må vi gøre i fællesskab. Ja, det gør I så. Vi skal nok melde som tæller, eller hvad det skal være. Streamerne er forberedt med en lykke, så jeg håber, at alle har fået en streamer på, så vi hurtigt kan komme på banen og tilbage igen. Og hvis nogen af jer er nervøse for eksempel hvis Ole skal være dommer i en af de kampe, han selv flyver, så kan jeg fortælle, at jeg har fløjet en kamp mod Ole, hvor han har disket sig selv. Så han er færdig. Det er ærlighed. Det er meget ærligt. Det er flot. Ja, nu har han fået bygget ind i mit shop, ikke? Nu kan han altid snyde næsten. Ja, det er jo det. Hvad var vores tilmeldingsgebyr hen, og hvor meget er det? 50 til 42,57, 40 lidt. Det gik hul. Det var Ole, det er 42, 57, 40. Hvor mange æg kan du til mig? Så er det jo bare at gå i gang, jo. Ja, det er det. Har man et vejsted? Jeg har faktisk 60 med. 2. Ja. Men Bud har også spurgt. Ja, men ved du Og ham hvad? havde jeg også til Natasha har også spurgt. Så tager jeg bare 30. Du tager 30. Ja. Så må I andre slås. Med det bliver rigtig godt. Men ikke Mine takes 20. Ja, men jeg må kaste den efter. That's 105 fight. You need to fight for it, but it's all old men you need to fight, so I think you'll be Jeg okay. betaler dem nu. But we are not allowed to throw eggs when we are fighting. In the chat. Jeg skal have det nummer der igen. 42, 57. Jamen altså, jeg er jo ikke op her. Ja. Men det er jo altid security, der er omkring. I Danmark er reglerne, og hvis du virkelig står efter bogen, så kan du blive arresteret bare for at spørge efter, hvor man kan købe æder. Det kan jo bruges til at... Jeg ved ikke, om det kan bruges til sprængstof. Det kan også bruges til narkotika. Det kunstige er, at nitrometan kan vi godt få fat i. Fordi toaspartiklerne, de skal jo have adgang til det. Ja, men diesel och gödsel. Det går att göra släggmedel av också. Ja. Det kan få alt det. Ja. Og hvordan kører vi med 1 eller 2 decimaler? Så må det være de ene på anden. 4 med 18. Ja. 18-1. 18-1.
Alt andet er bullshit. Lige da du rejste op og så joggede du på brændstofstolen. Der stod 3 med en 4 meter. Du tror jo,